Goddag, alle sammen, og velkommen til øjenlægekongressen. Jeg beder dem undskylde, at jeg er en smule forsinket, men min bil er til syn. I øjeglasaxe. Jeg skulle i øvrigt hilse fra vores formand, de ved øjenlægen i Kikhavn, og sige, at han desværre ikke kunne komme i dag. Han håber ikke, at de ser skævt til ham af den grund. Men han kunne ikke se, hvordan han skulle få tid. For han skal netop i dag giftes med sin øjesten Iris fra Klostrup. Og deres første søn skal hedde Sebastian. Ja, men nu skal vi være alvorlige. Jeg har som første suppleant fået overdraget det værv at åbne kongressen. Og der øjnede jeg jo en chance. Men den har de vel kigget ud. Ja, jeg ved godt, jeg har lidt rødrandede øjne. Men det er ikke af den grund, de tror. Det er simpelthen, fordi jeg nedstammer fra rødhuderne. Jeg er oprindelig indianer. Det er skam rigtigt. Jeg hedder faktisk Kloge Øje. Til min embedseksamen fik jeg rent uk. Og det var selvom jeg havde en lille fær på. Det var ellers et ejendommeligt spørgsmål, professoren stak mig ud. Han spurgte mig, hvad er det for en, der ikke er ret stor om dagen? Men som om aftenen, når det er blevet mørkt, og man kommer i seng, samtidig kan blive meget stor. Det er pupillen! Og så fik jeg rent uk. Det var anderledes med Christiansen. Stakkels fyr. Han var så nervøs, at professoren var nødt til at gøre ham opmærksom på, at lægens tavshedspligt først begynder efter eksamen. Selv har jeg en lille praksis, som egentlig går ganske udmærket, når bare patienterne kan finde mig. De er så slemme til at komme med tidligt om morgenen, og det irriterer mig, for så er jeg nødt til at vente, til de har fået øjne. Jeg havde forleden, det skal de høre, en fantastisk patient. Det var en tjekoslovakisk emigrant. Og det tog mig en halv time at stave til hans navn. Og da det var overstået, så bad jeg ham læse højt af bogstaverne på bogstavtavlen. Det gjorde han så. Og så sagde jeg til ham, kan de også læse den nederste linje? Læse dem, råbte tjekoslovakken. Jeg kender ham. Så, ja. Der skal være ro, det er jo en kongres. Men så har vi jo også den slags patienter, det er kedeligt. Altså, jeg havde en, som lider hovedpiner, ørepiner, mavepiner. På den ene side kan man jo ikke, men så man tænker jo alligevel, men principielt må man jo. Og der vil jeg i hvert fald, men der kan man på den anden side sige, det er jo der. Men det, jeg ved i hvert fald med sikkerhed, at der kan man ved jo ikke helt. Men der kan man, det er jo lige, der kan man jo ikke. Men i hvert fald havde jeg oprindeligt ordineret ham briller, og sagt til ham, at han skulle gå en tur på 10 km hver morgen. Han var langsynet. Men nu kom han altså igen, og sagde, doktor, jeg kan ikke klare den 10 kilometer tur hver eneste morgen. Jeg bliver rundtosset. Så sagde jeg, man bliver da ikke rundtosset at gå 10 kilometer. Så sagde han, jo, jeg er fyrmester.
selv, der er ikke noget at græde for. Selv mener jeg, det er meget, meget vigtigt med motion. Jeg gør gymnastik hver eneste morgen. Det er skam op, ned, op, ned, op, ned, op, ned. Og når jeg så har slidt i det i 3 minutter, så slapper jeg lidt af. Så siger jeg til mig selv, godt skuldret, du gamle. Og så tager vi det andet øjenlåg. Man skal være helt ro. Det er en kongres. Som de kan forstå, har jeg det aldeles udmærket, både med patienterne og med studenterne, som jeg underviser. Jeg har kun et par gange haft ubehageligheder under undervisningen. Jeg husker en student, jeg var nødt til at vise ud, fordi hans sidemand sad og røg. Og så siger de, at havde det ikke været klogere at vise ham ud, der sad og røg. Og så svarer jeg, nej, nej, for ham jeg viste ud, det var ham, der havde stukket ild til ham. Så havde jeg også en student, som jeg længe havde haft i kikkerten. Og til sidst måtte jeg bede ham om at gå hen i øjenkrogen. Og tænkte, at han havde stået der i nogle øjeblikke. Så var han blevet så skilleøjet. Og han gav sig til at synge titte til hinanden, til sig selv. Men så skal de også videre. Det sidste hold studenter, jeg sendte op til eksamen, forærede mig et oliemaleri, som forestillede et øje, hvor pupillen var et portræt af mig. Ganske fikst, ikke? Jamen tænk dem, et oliemaleri, som forestiller et øje, hvor pupillen er et portræt af mig. Ganske fikst. Det hænger hjemme i min spisestue, og jeg sidder tit og tænker på, det var godt, man ikke blev gynækolog. Til handlingen. Jeg tjener. Men måtte jeg bede om en snaps? Nå, den står her. Kære kolleger, med disse ord erklærer jeg øjenlægekongressen for åben. Skål!